Jeg er klar. Så der var lige lidt ude til venstre der. Sådan der, og så Ja, der er de samtidig. Han skal jo kunne have det hele i munden. Der er lidt nok. Og den er god, den her. Det ligner som boldklok. Ja, det er jo. Godt, du siger det, inden han hopper i munden. Så var der lige. Der er lige noget ved hver farve. Og man tænker, det er bare ligesom at spise en gulerod. Det er ligesom at spise en nummer 13 fra Mamas. Det var hyggeligt at være med dig. Det har været dejligt at kende dig. Ses på den anden. Skal vi lige dufte til den en gang? Jeg synes. Ja. Altså min den dufter sådan lidt af rød peber. Ja, det gør min også. Det kan være, det er Det er vel bare, det er ikke rigtig duft af noget. det er vel bare rød peber alle sammen. Ja, det er det nok. Du er blevet snydt ned i Fakta. Skal vi skål? Skål! Og så husk at tygge den godt. Og ja, en mand. Vi ses selv. Det var en mand. Indtil videre, der smager stadig på en rød peber. 32 gange. Ja, det er stærkt. Jeg kan mærke, at du snakker. Der kan jeg mærke, du fuck. Jeg kan mærke, den er godt på vej. Ja. Min er ikke kommet nu. Min smager stadig på en rød peber. Og jeg har ikke prøvet en rød peber, eller hvad? Min smager ikke en skid! Det er løgn. Det er rigtigt! Min er godt på vej. Min er slet ikke stærk! Ikke se den første reaktion. Den. Wow. Alt på vej. Det gør mig nu. Jeg laver en chili sauce. Fuck. Min er bare en rød peber! Min er slet ikke stærk! Øj, det var mig. Ja. Skal jeg bruge lamsakød? Brænder det godt, eller hvad, drenge? Desværre. Du skal spise kagen før vi havde min. Skål det her. Øj, det var mig. Ej, seriøst, må vi lige drikke lidt? Det er tomat ind. Ej, seriøst. Jeg har bare drukket en rød peber. Den smager ikke. Den smager ikke af noget som helst. Du kan få de øvrige rester. Ej, var Sluffy, jeg skulle have på rød. Har du ikke købt til købmænd? Øj, det bliver varmt nu. Ej, jeg kan ikke mere. Hvad siger du der? Jeg varmer rigtig godt. Det er sindssygt stærkt, det. Nej, man kan også mærke, at det er livgørs på en eller anden måde. Det er jo op for den nye kur til folk, der er på frysninger. Altså, jeg kan ikke sige det. Hvis man undgår den lille her, så... Det er lille. Den er slet ikke stærk. The champ. Vi har en vinder. Men det, jeg tror, det er den røde peber nu, ja. Prøv lige, den er overhovedet ikke stærk. Den er slet ikke stærk. Det er længe siden, jeg har været så lidt. Ja, jeg skal vise. Prøv lige at tage en bid. Jeg lige lukke til det. Prøv det, det varmer godt. Og det kom noget mælk. Jeg synes, det er noget galt, det hjælper det her. Sindssygt stærkt. Den er overhovedet ikke stærk, den lille. Hjælper. Hvad er også på det? Vi er stadig ikke i live. Og vi kæmper på. Men det er ubeskriveligt. Jeg har næsten hjælper med det. Men der er ikke meget valg. Det er så meget dumt, at det er værd til det. Altså, jeg kan ikke stykker, men lige ramme der. Hvis man er noget. Okay. Det er bare